Se, det var jo den, jeg manglede, da jeg kom her. Men nu kan jeg jo se at komme herfra i hvert fald. Og du skal fortælle os lidt. Nu de mennesker, der sidder og tænker, det må jeg altså ud og snuse nærmere til. Hvad gør de? De skal i hvert fald også være velkomne. Ja. Og vi er flyttet ind et sted, hvor vi med vilje har sigtet på, at det skal være nemt at komme til for mange. Så der er i hvert fald to buslinjer lige til døren. 25-50 meter er der god. Tættere på er du selvfølgelig, hvis man kan finde og læse sin kraks, og stadigvæk kan køre bil, eller få nogen til at køre sig, så kan man parkere på vores privatparkeringer, og dem er der lige uden for døren, og så er der 10 meter ind til synsprøverummet. Men ellers kommer du ud til folk i stedet for, ved jeg. Det gør vi i hvert fald. Vi har to biler på gaden hver dag, som kører hjem til folk og besøger dem, der ikke kan komme hertil, eller det er for langt, eller andre ting, der gør det gerne vil have det, at vi kommer hjem til dem. Ved du hvad, Martin? Vi siger tak for denne gang.